præsenteres af Oddset. God dag og velkommen til Champions League-stuen her på Happy Betting, hvor vi i dag skal lave en sand mandstrøm af forhåbentlig penge, men i hvert fald bets i din retning. Og til at hjælpe os, der har vi en af vores faste husalfer, hvor vil jeg sige. Ja. DJ Pengemaskinen, bedre kendt som Nikolaj Baldorf, / Balddyret, velkommen til, og det er jo en festdag i dag. Det er det i hvert fald. Ja, ikke? Det er, jeg skal sige til jer, det er fredag eftermiddag, vi optager det her, og vi er allerede så småt i gang med at fejre, at der er både Distortion og Champions League naturligvis. I morgen. Så hvis den unge mand, han har lidt dybere stemmer, end han plejer at have, så ved I hvorfor. Det første, vi skal kigge på, det er hjørnespil. Ja, vi skal have noget lir. Vi skal have noget god i hjørnesparks lir her. Det er jo sådan, at Juventus de spiller en 3-5-2, og hvis man lige tager noget fodbold taktik ind over det, så betyder det som rent det, du gør, når du spiller 3-5-2, at du gerne vil lukke midten med de tre centerforsvar, og så gerne have tre spillere centralt derinde. Og det gør faktisk, det giver ret mange hjørnespark, ikke? Ja. De siger til deres modstandere, I må godt komme over kanterne. Kom bare. Fordi det er selvfølgelig sjovt nok meget mindre farligt at være over kanterne, ja, end åbne midten, så de kan komme op igennem der. Og ja, vi ved jo Barcelona, hvordan de spiller. De vil gerne op igennem midten. De vil gerne ind og have sat. Ja. Messi vil gerne sætte sig scene ind igennem midten. Måske trækker han også gang, nogle gange også ud i Barcelonas højre side. Mm-hmm. Men det er jo egentlig sådan her, at Juventus burde i hvert fald til den her kamp gerne kunne sige, at vi kan komme over kanterne. Ja. Kom med nogle indlæg, og så lad os se, om I kan slå et indlæg ind i hovedet på en af vores spillere, hvilket jeg tror, at de får rigtig, rigtig svært ved. Altså, det er jo ikke det, hvor de skal gøre det på. Nej. Men Juventus ved udmærket godt, at de skal lukke ind centralt. De skal bare sige til Barcelona, I må komme med Jordi Alba, Dani Alves og Neymar, eller hvem der er ude på kanterne. Og sige, vi skal nok lukke af inden foran. Men inden foran, der skal de kunne komme igennem. Der er butikken lukket. Men det betyder så, at kan jeg fornemme, at du er ude på, at Barcelona kommer til at få flere hjørnespark? Ja, jeg tror, det gør det. Og så også set ud fra en statistisk synsmål, der er også, at Juventus de seneste 13 kampe, der har de med den her linje, som der bliver kørt med hjørnespil her, der har de altså holdt den 7 gange. 7 gange, ikke? Det vil sige, det er over halvdelen af gangene. Og det er, at spillet går ud på, at Barcelona de får 3 hjørnespark mere, ja, end Juventus gør. Og det her, hvor jeg siger, at de 13 kampe, der er det 7 af dem, der har de altså tabt med 3 hjørnespark eller mere. Ja. Og kun én af kampene, der har de fået flere hjørnespark end modstanderen. Okay. Så det vidner lidt om et hold, som typisk heller ikke selv kommer meget over kanterne. Og nu er de jo mod verdens mest boldsikre hold, ja, som man må formode, at den kommer til at have noget, der minder om 60-40 i boldbesiddelse. Mm. Så derfor så skal Barca jo helt evident være favorit i hjørnespil. Men det skal de, og det er det selvfølgelig også, ja, og det er også derfor, at nu hopper jeg op på den her, ja, linje, med, hvis, ja, man kører den lige på Barcelona til at få flere, så får det også meget, meget lavere, jo, det er, ja, klart i sig selv. Men her er der ingen tvivl om, at også hvis man ser på deres andre Champions League-kampe, Real Madrid, der var det sådan, i returkampen, der taber de så godt nok kun med 2 hjørnespark, men i den første kamp, der blev det altså med 5-1, ja, og mod Monaco, jamen, der taber de altså også med mere end 3 hjørnespark, ja, i en af kampen, ikke? Så det vidner også lidt om, selvom det er Champions League, og da de spillede Coppa Italia-finalen mod Lazio forleden, jamen der taber de altså også med mere end 3 hjørnespark. Lad os cut to the chase og sige, Baldorf, hvad hedder spillet sådan helt officielt? Det hedder Barcelona minus 2,5 hjørnespark over Juventus. Og den har du fundet til også 2,10 års Unibet. Og der kan man ligesom se, at det er jo, og jeg mener, der er jo 50-50, så man kan, ja, også spille ned til 2 gange stole, jo. Sådan er det. Og når I sidder derude, så skal I huske på, at Danske Spil, de også har deres tips 12, som er henvendt udelukkende omkring Champions League. Ja, kæmpe lir. Ja, det er faktisk, kæmpe lir. Altså. Den er super lækker. Den faldt jeg også over. Det synes jeg var super, super fedt. Så held og lykke med spillet her. Der var der altså 2-10 på, at Barcelona de minus 2,5 på Jørnes Spark. Den har fundet hos Unibet ned til odds 2 af den spilpar til. Ja. Det her det var den første af 3 Champions League bet med Nikolaj Baldorf. Så for det første. Ja. Programmet præsenteres af Oddset.